We are red, we are white. Velkommen til Danish Dynamite. Hos trendsetterne Joachim og Markus er man nødt til at holde caféen Cortado og Commodore 64'er lukket. Nye idéer er nemlig opstået. The Copenhagen are back med et nyt tune, som hedder En verden i 8-bit, som handler om, hvor kompliceret verden er i dag i forhold til gamle dage, og vi bare vil have de 8-bit-verden tilbage igen. Jeg er så træt af verden i dag. Og den single, den vil vi gerne udkomme med nu, og det har vi tænkt os at gøre lidt på en lidt særpræget måde. Noget, der som er helt nyt, som ikke rigtig er blevet brugt så meget, som hedder en flashmob. Kanalrundfarten, de ved det godt, gæsterne ved det ikke, så vi skal være helt stille. Altså, vi skal virkelig blende ind, uden at blende helt ind. Jeg kan da ikke tænke på hovedet, men hvad man vil samtidig lave en demonstration til fordel for miljøet. Og der får også den geniale idé, at vi bruger resten af tiden på at sætte fokus på miljøproblemer. Hvad med, at vi gør det for en Mærsk-bygning? Og det gør så, at jeg får en genial idé med at gøre det for en Mærsk-bygning, så vi stopper kanalrundfarten for en Mærsk. For Mærsk til at komme ud. Ja. Se problemerne i øjnene. Og der får også den geniale idé, at vi får Mærsk til at komme ud og se os direkte i øjnene. Og så får jeg en genial idé, at jeg vil sige, at han skal sige undskyld. Sorry to the world for burning everybody up with your pollution. Og der får også den geniale idé, at vi fortsætter, og vi sejler videre efter det. Imens Kim Bjørn finder den rigtige kølle frem, så han kan imponere sit vinsmagende publikum, det er godt. Tager vi nu videre til Joachim og Markus, der skal lave deres flashmob. Og det er nu alt afgørende, at de ikke bliver opdaget inden koncerten. Mission Flashmob er startet. Der er ikke nogen, der lægger mærke til os. Vi får blender 100% ind, og folk har alligevel travlt med at snakke om Gustav for TV3. Så vi sidder, hvor vi skal, og er klar til at påbegynde vores flashmob. Joachim står for vokalen, hvor jeg mere står for dance artist moves. En flashmob er fuldstændig ligesom en militær operation. Den er nøje planlagt, og du har kun et skud i bøssen. Men altså, det går fuldstændig lige efter planen. Det går sindssygt godt. På kanalrundfarten er Joachim og Markus ved at afslutte deres flashmob. De sidder alle sammen og klapper i takt som lemminger til en grisefest på Mallorca. Men det betyder bare, at de godt kan lide det, og det er dejligt. Det var sådan verden i 8-bit. Folk er super glade, selvfølgelig. Men ja, vi har også en anden agenda. Men vi er også kommet i en anden sags tjeneste. Nu vil jeg gerne give ordet videre til Markus. Ja. Tak fordi I er kommet hos os i dag. Hver eneste dag er der flere tusindvis af fugle, der dør. Og det er der en særlig grund til. Det er fordi Mærsk Mc-Kinney Møller og hans klamme ulækre skib, de pisser og lorter olie ud over det hele. Vi er jo ikke Greenpeace, vi er ikke en organisation på den måde, men vi har selvfølgelig nogle holdninger, vi gerne må være ud med. Så da vi er foran Mærsk, og Rasmus prøver at overdøve Markus, der ser jeg ikke nogen anden mulighed end at tage nøglen til båden og smide den i vandet. Hvad fanden laver du? Er du fuldstændig sindssyg? Mærsk, kom ud! Og sig undskyld. Og sig sorry. Og sig pardon. Kom ud og se problemerne i øjnene. Mærsk er død! Han siger, at Mærsk er død. Mærsk er åbenbart død, men hvordan fanden skulle vi vide det? Altså, vi har ikke noget fjernsyn, vi ser ikke tv. Det viser sig, at Mærsk er død. So what? Det er jo ikke os, der slår ham ihjel. Lad os bare komme videre, så. Lad os komme hjem. Joachim og Markus kan nu bare sætte sig tilbage og håbe på, at kanalrundfarten snart fortsætter mod land. En ny nøgle er sejlet ud til kanalrundfarten, som så kan fortsætte. Heldigvis for Joachim og Markus nåede de at provokere passagererne først. Jeg synes, det er gået super meget efter hensigten i forhold til, at vi har rykket folks grænser. De føler sig provokeret. Det kunne ikke være en bedre reaktion på dagen, så super godt. Perfekt dag, vil jeg sige. Herover til højre kan I se 3 gamle pakhuse. Hvis I kigger over til venstre, så kan I se en gammel pumpestation fra en tørdok, der lå herover. Og over til højre, der har vi et gammelt pakhus, som i dag er et hotel og en restaurant. Rundfarten er slut, og de 2 musikere er nødsaget til at stige af båden. Miljøtalen har åbenbart været så rammende, at den har sat tydelige spor.
Prøv en gang. I to. Hey, I to. Hey, kig på mig. Hey, kig på mig. Prøv nu at kigge på mig. Jeg kigger på dig. Åbn øjnene. I kommer aldrig nogensinde med. Perfekt. Det er Fint. Det lader til, at vi har fået karantæne for kanalrundfarter, hvilket er perfekt, fordi når vi har været et sted en gang, så kommer vi aldrig tilbage. Gider du ikke på den?